we do sad beer. Thank you. Enjoy. Another day, another adventure. No? I dag der skal vi ud og sejle vandtaxi og kajak og alt muligt og opleve Abel Tasman. Nu skal jeg bare lige have en varm kakao lige at starte på. Så vi skal stå lige om 10 minutter. Vi er ude på alt muligt job. Se, en meget flot natur. Jagt igen. Ja! Sagt noget at det er altså ikke nemt, når man skal ringe til nogen. Så ja, vi er så ude og køre trailer. Jeg var ikke gået i Danmark, den her. Det er helt sikkert. Men vi skal ud og sejle i 20 minutter, og så er vi på en tørt bay, og så skal vi ud og gå lidt, og så skal vi ud og så en kajakke senere. Så vi er ankommet til Torrent Bay, og det er ikke forvekslet med The Pirate Bay. Så skal ud på en lille gåtur på en 6,4 km. Og så skal vi hente med taxa, vandtaxa. Og så skal vi sejle i kajak. Vi tager de ultimative hurtigløber på til det her. Det skal nok gå stærkt. Jeg kan godt sige, at det er en lille smule flot gåtur det her. Det er sådan lidt anderledes terræn end hjemme i Danmark. Ui! Okay, det gør jeg ikke. Heldigvis. Vi har lige taget en afstikker, fordi vi skal ned til det her. Det tror vi er flot. Men det er ikke en god vej. Nej, det er bare en rigtig lortig vej, det her. Hej. Hello? Is it nice down there? Yeah. Yes. Perfect. Hvad fanden sker der med en pige her? Okay. Så ah, ja. Det meget, vi har ikke holdt pause. Hold 5 minutter. Skal vi have bare et kastbølle eller noget? Ja. Så ligner det, vi tager syd i derfor. Eller vi er syd på. Fuck, jeg glæder mig til ikke til vi skal op igen. Det bliver bare sådan 2 meter høje skridt hver gang. Det er bare at klatre direkte, ikke? Ja, det er næsten. Ja. Vi går rappellet ned. Vi ved jo, hvordan man gør. Ja. Det er ikke godt. Hold da kæft. Hard of the ass.
klart den hårdeste gåtur indtil videre. Og sådan kun 300 meter. Det siger lidt om terræn, jeg har. Jeg er fuldstændig død. Der røg alt det idylliske. Benzinlugt og en... hvad fanden hedder det? En buskrydder, der bare larmer af helvede til. Men du ofte har nyslået græs, så det er også positivt, kan man sige. Så nåede vi enden af vores 6,4 km lange gåtur. Igennem meget, meget flot natur. Så, en, to. Så vil de kolde gøre det godt. Jeg kan ikke. Så vi sejler bare stille og roligt uden at filme, når det passer ud. Der kan man lade en fejl, men man kan se, så man lever uden at filme. Jeg har fået nogle andre, der går på med. Så lige nu skal vi lige holde lidt pause, for at teste tid, og så skal vi videre. Så er bare var her. Vi lægger jer bagtrop. Så kan filme en lille smule. Snakke til kameraet. Og nyde det gode vejr. Det er bare blå himmel. Over os. I hvert fald. Så vi kan ikke gøre noget nyde det. Bare go with the flow. Og så er det bare hygge, hygge. Padle, padle. Ah! Det er tidevandet, ja. Det er sindssygt. Der er 300 meter ind til land. Ud fra vandet. Oh, a mini. You get it? A mini. Nu er vi lige på vej i supermarkedet, fordi vi skal lidt mælk lidt til morgen. Og Laura, hun har smidt sin klip bag til hendes pumpe. Så hun er lige i gang med at skaffe sådan en. Det er bare helt lækkert. Okay. Så vi skal bare have lidt, og så er det bare slut for i dag. This is Skimo. Bye bye.